bruger din tommelfinger til den her. Tryk sådan der. Ja, 3 gange. Kan du trykke 3 gange sådan der? Højere. Stille og roligt, Erik. Sådan der. Kan I høre det, Erik? Der er 3 gange her. 1 gang her. 3 gange her. Eller 4. Jo, 3 gange, og så 1 gang her. Og 4 gange, og så